velkommen til. I dag skal I prøve at få alle 5 medaljer i et spil. Jeg er rundt omkring på kortet, og det bliver ikke helt nemt, så det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at gå. Hvis du ikke har abonneret nu, så skynd dig ned og tryk på abonner-knappen lige under videoen. Det er gratis og kunne være mega fedt. Husk at bruge koden til i items, som det vil sætte enormt stor pris på, og lad os ellers bare komme i gang med videoen. Nu skal vi altså ned og have alle medaljer, og altså gå ind i et rank game, og jeg tænker, vi starter ved Lavish, og så jeg skal vi så rundt og have alle de her andre medaljer. Og så den sidste, der er altså ned ved Snooty, det er den, der er længst væk. Og så er der 3 måder, vi kan få en medalje på. Den ene måde, altså ved at fight en boss, som vi skal nå. Og så den anden måde, det er, hvis en spiller har taget en medalje, så skal vi fight den person. Og så den tredje måde, altså hvis medaljen den er, jeg er blevet glemt et sted, så man bare kan hente den gratis. Men altså lige få lootet op en gang, så skal vi så bare gå videre igen. Der kommer du derind. Og der har vi en til boss, der går rundt. Nice. Du kan godt bruge en shotgun med den. Altså, så heldig har vi ikke været indtil videre. Så var der en shotgun derinde. Det er nice. Lad os prøve at komme hen til bossen nu. Jeg tror, han spiller her. Der er en, der skyder derovre. Så. Og får 23. Der vil jeg meget gerne fight. Det var første kill. Kommer en til nu. Det var endnu et kill. Der kommer en ny ind heromme. Okay, der er altså mange, der gerne vil fight mig. Jeg tror, vi giver det over. Yeah. Den så meget godt. Det er sindssygt. Jeg er ordentlig lige nu. Der er altså en anden person, der er sniper et eller andet sted fra. Prøv lige at se, om vi kan nå på noget healing. Det kunne være lækkert nok. Det kunne vi godt. Super. Så tager vi medkit med. Lad os så prøve at komme hen til bossen, der går rundt ind i den der bygning der. Der er en anden, der er ved at få mod. Ja, perfekt. Så kan vi gå herop. Hvor fighter du henne? Gå ud der. Hej. Det var sjovt det der. Det var det fedeste at gøre. Og så kan vi jo bare altså bossen ud stille og roligt. Og så den sidste person. Okay, nice. Altså første medalje. Ikke da sådan udmærket. Så tager vi pixels med. Og den der autoshotgun er altså også rimelig god med den. Jeg tror, at vi beholder den her striker her. Og skal vi skynde os ind i volden, fordi altså vi har faktisk ikke tid. Vi har jo kun én medalje ud af 5. Og de andre 4, de altså herover. Vi kan se, der er 2 medaljer. De er blevet taget. Og de andre tror, de altså ikke blevet taget. Så stopper vi lige den der Flowberry Fizz. Og så skal vi lige op på der vores A'er her en hurtig gang. Så får vi altså en, der er rimelig god. Så det er lige med at putte de her bedste på. Sådan der. Så tænker jeg, at vi skal afsted igen. Men lad os prøve at gå ind i bilen her og så tage ind til Wreckless. Og hvis jeg åbner kortet en gang til, så ser jeg, at den altså ikke blevet taget. Og den ved Great Glacier, den er blevet taget. Så det kan være, at vi kommer til at fight en anden person herover, der har en medalje. Jeg tror, der er en, der lige er... Yep, der er en, der lige har fået bossen ud. Yeah. Altså hernede. Yep. Det er dig. Det bokser derinde. Ramt. Ramt hårdt. Okay, nice nok. Det var nemt at få den. Nu kommer altså ikke herind. Kommer også en ny person nu. Skynd os at få på med det her pixel her, fordi mangler alligevel en lille smule shield. Så tager vi den der med. En, der løber lige ham på den anden side. Yep, jeg har set dig. Jeg får 48. Det var meget hårdt. Det var vores kæld. Nice, så vi har altså 2 medaljer nu, som I kan se. Og den tredje medalje er faktisk helt over stadigvæk. Så jeg tænker bare, at vi skal afsted, fordi det er altså travlt, hvis vi skal have alle 5. Der kommer en ny en. Hvorfor skal du komme? Jeg skal til at køre væk igen. Du ramte sindssygt hårdt. Det bliver en hurtig fight, der. Hvad laver du? Jeg prøvede at slå den pickaxe med den. Det gik desværre ikke så godt. Okay, og nu tager vi altså afsted igen. Så ind i bilen, og så skal vi imod den der vej der. Og indtil videre har vi altså 7 kills, så der er stadig 17 andre tilbage. Men det vigtigste, det er helt klart, at alle de for de der medaljer med, fordi altså hvis nu Snooty ikke var taget, så skulle vi helt vejen derud bagefter. Så det er altså heldigt, at der er nogen, der har taget Snooty. Bouncyen er helt derop, så vi burde faktisk køre ud på Asyl derovre. Og så tager Zipline op til ham. Så vi går ud her. Og skal vi op her, selvom det er en lille smule risky. Og ham for 96. Slut fødderne. Cracket. Der kom bare flyvende ned på ham. Så har vi altså en tredje medalje nu. Så healer vi altså op til 70 liv, kan jeg se. Og så for resten, der kan vi altså lige få på den her Flowberry. Sådan så vi har fuld liv. Der har vi sådan der. Så lad os bare videre igen. Der holder så med en ny bil. Så hopper vi ind i den. Ej, den har low fuel. Så hvis jeg åbner kortet, så mangler jeg altså 2 medaljer. Og den ene medalje er over ved Frenzing, og det ser heller ikke ud til at være taget. Vi løb tør for brændstof. Så må vi løbe resten. Jeg kan se, der holder en bil derovre, så det var meget heldigt for os. Så den skal vi ind i, og så er det bare afsted igen. Og faktisk en af der kommer kørende, der har en medalje. Så. Det var altså meget gerne fejl. Kram for 60. Prøv at se bare, at vi er i chok, vi går derovre. Så. Yeah. Uramt. Du er så slidt. Det er vores væg. Ej, så går du om bagved, tror jeg. Det er virkelig forvirrende fejl.
Okay, nice nok. Så har vi altså lige en til medalje. Det var den ned fra Snoodie, Peter Griffins medalje. Kron, der kan vi også lige snuppe. Og hvorfor har du så en lilla pump? Hvorfor har du ikke den der Mythic der? Det forstår jeg ikke, men jeg er faktisk stadig sindssygt travlt, fordi hvis du skal nå den sidste medalje, så skal vi så stadig hen til Frenzing, som kommer til at være ude i stormen. Det er bare ikke godt der. Så jeg håber, vi kan nå det, men stormen lukker altså om 18 sekunder. Så nu skal vi altså have fejlet den her boss her ekstremt hurtigt. Og medkældet der, det må jeg hellere tage med, fordi det får vi helt klart brug for. Kom her. Jeg har altså brug for at få dig ud. Ellers så får jeg ikke klar den her challenge her. Så jeg skal altså bare spraye løs. Og nu får hun alle de her venner der. Og nu kommer stormen. Vi skal altså være væk alle sammen. Det går ikke det her. Så er det bare bossen, vi skal have. Kom nu. Please. Ja. Så har vi altså alle 5 medaljer nu. Ej, hvor sindssygt. Så tager vi den der striker her. Nu skal vi altså videre igen, fordi ja, stormen den er her. Og hvis I ikke vidste, så for hver medalje, man holder, så bliver man altså ja, endnu nemmere at se på kortet. Så den der gule ring, I kunne se, hvor at det var andre, der holdt en medalje. Så nu der har vi en bare den er ja, endnu mindre, fordi vi holder alle 5. Jeg tænker lige, vi skal have et medkit, fordi det healer den altså ikke. En, der går dernede og sin tæt på. Det var heldigt, vi får lov til at poppe det der medkit. Og du skal da ikke køre væk. Hvad laver du? Hvorfor tager du bilen væk? Er det en rift, eller hvad? Du er spændende. Jeg tror, du dør det der. Ikke så på, man overlever. Nope. Det gjorde hun altså ikke. Du er altså til 139 meter. Så det var da noget fald, du lavede. Man kan bare se, bilen ligger der, og så har vi luder, der ligger herovre. Det var da en lidt trist måde, du døde på. Og så tror jeg faktisk bare, vi tager flowbackfest med, selvom når vi har alle 5 medaljer, så hælder vi altså fuldt op. Og der kommer også en jeg står nu. Vi skal bare afsted. Så det eneste mangler nu, det er faktisk bare at jeg vinder spillet. Så hvis jeg bliver sniped nu, så vil jeg være så lykkelig. Jeg tror, der er en person, der løber herom bag ved stenen. Yep, der er der også. Cracket. Det var endnu et kæld. Du har grappler. Det er perfekt. Så skal vi bare ind i zonen. Så er vi altså også ned på, at der er 5 tilbage alt. Vi har altså 11 kills. Og en herinde. Tror du prøver at flygte? Yep, det gør du også. Får du altså ikke lov til. Så! Du skal bare sprays. Det var noget at læse det der. Og hvorhen har vi så de ja, 3 andre personer? De kan jo se, hvor vi render rundt hen med den. Altså, de kan jo sidde op i de der buske der, for eksempel. Og næste zone igen går den der vej der. Kan vi komme ned her? Ud og dø. Det håber jeg, fordi det ville godt have været en trist måde at dø på, men det lykkedes. Se, der bliver vi altså ramt med et snipeskud. Så lad os lige få poppet der medkit her. Og mens vi får poppet det, så kan I se, at vores shield bliver altså healet op, fordi vi har alle 5 medaljer. Men havde det der været et headshot-skud, så havde jeg altså været jeg færdig. Jeg prøver at tage til huset og kigge, fordi så der må der næsten være en derinde. I hvert fald til fodtrin, så det passer. Faktisk 2 personer. Altså en mere herinde. Og så den sidste person, der er over mig. Du havde altså ikke lige tænkt på, at jeg kunne jeg kigge ind igennem. Kom så. Ej, jeg har mange ting. Frem for 87. Og så tager vi afsted, fordi næste person, den er altså over ved ham. Så hvis vi ikke tager afsted i god tid, så kan det være, at vi bliver laset. Så her der sidder vi. Ja, rigtig godt. Jeg kan bare se, du gang med at poppe sådan en flowberry. Og så han aner ikke, vi er gået herover, så hvis vi havde en sniper, så havde det været det nemmeste kill. Okay, du har set os nu. Men igen, jeg ved ikke, om du har en sniper, så jeg har altså ikke lyst til at kigge frem. Kun når du løber, for så kan jeg se, du er ikke sigt derind. Og så tror jeg lige, vi tager ja, herover til, fordi det er altså lige herret ind i næste zone. Og du sidder helt deroppe. Frem for 94. Stormen kommer lige i ryggen af dig. Hvis vi kigger på kortet, så har vi altså ja, zonen herover, hvor du skal over vand og det hele. Hvilket ikke bliver særlig nemt. Selvom du har shockwaves, det hjælper dig en hel del på det. Og du ikke har haft dem, har du været meget på den. Så hum. Yep. Jeg vidste, du ville gøre det. Er du stadig hernede? Jeg så akkurat lige, at du var dernede, inden du skulle til at bruge den der shockwave der. Så ja, det lykkedes altså at få alle 5 medaljer, som I kan se. Og hvis I kunne lide videoen, så husk at give den et kæmpe stor like. Og ellers bare sige tusind tak, fordi du smed. Vi ses i næste video.